Er det dig, der fører øksen, når juletræet skal fældes? Jeg tror ikke, at nogen god idé. Så mangler en finger, når jeg kommer tilbage, tror jeg. Tror du på julemanden? Ja. Hvad er den bedste julegave, du har fået? Det må være en PlayStation, jeg fik, da jeg var 8-9 år gammel. Hvad er den værste julegave, du har fået? Findes der dårlige julegaver? Hvad er din yndlings julekalender? Da jeg var mindre, var jeg helt vild med Pyrus. Hvad er din yndlings julefilm? Home Alone, tror jeg. Hvad er din yndlings julesang? All I Want for Christmas. Hvad er dit største ønske i år? At vi kommer tilbage i Superligaen, og at alle har det godt. Hvem vil være den bedste julemand i truppen? Det vil Kløve, helt klart. Nu har jeg hørt, at han læser godnathistorier for de små og sådan noget, inden vi spiller lidt computer, så jeg tror, han er skarp til det der. Kære cyniske fans, rigtig glædelig jul, og vi glæder os til at se jer efter vinterpausen.